Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi køre med en fjernstyrende bil op ad en rampe. Og chaufføren med har vi Ejgil. Ja, den bil vi skal køre med ser sådan her ud. Ejgil, ja, han gør lidt med den. Og så skal vi køre op ad denne rampe. Og vi har også en dommer med til stuntet. Og det er Benne. Det er Benedikte. Første afprøvning bliver prøvet nu. Dommer, var det et godt flip, eller var det dårligt? Jeg kunne godt tænke mig, at der kom sådan nogle sandsometaler på. Og sådan. Dommer, hvad giver du stuntet bedst ud af 10? 4. 4, fint nok, det er okay. Ejgil, hvad var det? Det var skrald. Okay, vi prøver igen. Dommer, hvad siger du til det? 0. 0. Kør! Dommer, var det en OK noget? Jeg vil sige 2. 2. Nu er det sådan, at jeg er ikke chauffør mere. Nu er det Benedikte, der er chauffør. Det er flot. Nå, dommer. Hvad siger du til det her stunt? Kom igen. -1. Du er fyret som chauffør. Og nu er Vilhelm chauffør. Og vi er klar til test nummer et eller andet. Og nu er det tid til dommers bedømmelse. Hvad siger du? Jeg synes, det var skide godt. Jeg har en baneløber. Nå, ja. Vi er nået til test nummer 1 eller andet, og Ejgil, kør. Dommer, Stampe, hvad siger du til stuntet? Jeg er langt ned. Ja, sådan ned. Ja. Jeg skal lige ned. Jeg tror, du skulle i Netto. Ja, det skal jeg også. Hvor er du på vej hen nu? Jeg er lige været ned. Nå, okay, det gik hurtigt. Hey, hvad laver du? Skriv mig der! Skulle jeg ikke gå rent? Nej, skriv! Nå, efter at der kommer en eller anden sindssyg argument og gør rent, og Stampe er blevet fyret, så er jeg nået til test nummer 1 eller andet. Og du må gerne køre, Ejgil! Nå, dommer, siden Stampe er blevet fyret, og vi skulle i Netto, hvad synes du stuntet? Ja. Det var skide dårligt. Okay. Vi fik ikke sådan en god bedømmelse fra dommeren, men vi tager en ny test. Vi er nået til den sidste test i med Ejgil. Og Ejgil, du må gerne køre. Baneløber! Det er sygt! Ja. Dommer, hallo? Ja, hvad synes du stuntet? Godmorgen. Kom nu! Jeg er ikke helt tænkt. Stunt. Vi er nødt til test nummer 1 eller andet. Kør. Holy damn. Og vi skal have en bedømmelse af vores dommer. Hvad siger du? No. Og vi er klar til test nummer 1 eller andet. Kør. Hvad fanden er det, der går i stå? Hej alle sammen. Nu vil vi godt dele lidt noget, men nu siger vi faktisk farvel. Det var alt for den her My Story ting. Farvel. Hej hej.